Han er berømt for sine spektakulære shows over hele verden. Sidste lørdag var han i Danmark, blandt andet med danske Safri-duo på scenen. Der er højdepunkter fra Jean-Michel Jarres Aero lige om lidt. Fra på tirsdag kommer der endnu mere godt fjernsyn på TV2 Zulu. Jeg ved ikke så meget om hæmorider. Det er jo sindssygt ulækkert. Du kan se TV2 Zulus egen version af Lægens Bord, Hypokonter. Og den danske sitcom Langt fra Las Vegas. Er det en lampe? Ja. Jamen det er godt, for jeg troede ikke, det var en radioaktiv dildo. Og så er der selvfølgelig nye afsnit af Åndernes Magt. Jeg kan mærke dem. Vi ses på TV2 Zulu. Glæd dig. Det er Simon Juncker. Er der godt eller dårligt nyt? Vi har jo diskuteret frem og tilbage, fordi vi har udvalgt de 22, vi gerne vil se til workshop i København. Nu vil vi bare gerne have dig at vide. Hun er bare utrolig flirtende. Ja, han synger ikke godt nok. Der er en af os, der er gået videre. Hvem har lige præcis det, der skal til for at blive popstar? Det er kun det, der selv er drejes om. Halvdelen bliver valgt fra, men de 22, som dommerne lader slippe igennem nåleøjet, har god grund til at feste. Popstars. Drømmen lever. Tirsdag kl. 20 på TV2. Anders og Peter. Hvad siger jeres forældre? Ikke meget. Det er dig, der er hjernemanden. Ja. Det er dig, der er lægen. Jeg er sikker, at du, Anders. Det spørger publikum. Ja, han spørger publikum. Det spørger publikum. Spørger publikum. Det er vores endelige. Ja, det er også endelige svar. Spørg publikum nu. Vi forstår et vink med en vognstang. Nej, nu tror jeg lige, man skal tage sådan nogle statistiske undersøgelser med et koncert. Ja, jeg må godt sige, lige godt begynde at dække op nede syd for Sahara. Der kommer penge dernede endnu. Hvem vil være millionær? På mandag kl. 20. Luk op for verdens sjoveste samleboks med et særnummer Anders Sand og et rapt Anders Sand-ur. Plads til de 26 blade, du får hver torsdag det næste halve år og meget mere. Samlet værdi 600 kroner, medlemspris 349, medlemsrabat 251 kroner i Kvickly. Jeg har sat mig et mål. Færre rynker og fastere hud med den nye Revitalift, der virker i dybden. Nanosomer med Pro-Retinol A trænger længere ned i huden. På 4 uger mindsker Revitalift for L'Oreal rynkerne og strammer huden op. 75% oplever en fastere hud. Objektiv tom. Ny Revitalift for L'Oreal Plenitude. Hvad skal je le vois bien? Forestil dig en verden uden ekstrablade. Jamen, jeg vil bare gerne udbetale den forsikring, jeg har krav på. Jeg kan jo ikke arbejde på slagteriet mere. Altså, kan du bevise, at du ikke har din højre hånd liggende hjemme i fryseren, og i samme øjeblik, at vi udbetaler pengene, så render du bare ned og får den syet fast igen? Jamen, den røg jo ned i kødhakkemaskinen. Den blev til fars jo. Men så er jeg bare nødt til at spørge dig. Hvor er den fars henne nu? Den smed vi ud. Ja vel, jamen så er du selv med din hånd ud. Kan du vinke farvel, lille erstatning? Nej, det er rigtigt, det kan du ikke. Tak for nu. Find dig i Ekstrabladet. Eller find dig i hvad som helst. Åben op for Kellogg's Cornflakes. Åben op for livet. I Silvan træner vi benhårdt til nogle helt vilde dage med vanvittige priser, der nok skal få indkøbsvognene til at rulle stærkt. For i næste uge raser gør det selv feberen med masser af varer til lave priser. Og så rører man sådan rundt lang tid. En god halv time. Og så bliver det til ost. Vidste du, at der findes mere end 50 økologiske oste? Kig i din butik. Det er økologik. Ah, back from Cannes. Oh, you've been seeing someone else. Me? Well, such color. It could only have been another hairdresser. Vision fra Schwarzkopf er en revolutionerende måde at farve hår på. Det er den første hårfarve med pre-color lotion, der forbereder håret til en ensartet farveoptagelse fra rod til spids. So what can I do that's better? Quite a lot. Vision. Hårfarve næsten så perfekt som hos frisøren. Schwarzkopf. Professional hair care for you.
Skal du have noget i? Hvad har du? Det er Nobiko E Classic. Classic? Ellers tak, da det lyder som mit sexliv. Jeg er altså altid tro, at I har godt gang i en hjemme i hobbyrummet. Nej. Mm. Men jeg kan altså ikke forstå, hvorfor han var ude at danse med os alle sammen til den der fest der uden usyn. BKI Classic. Fuld tilfredshed eller håret tilbage. Dine glas fortjener den bedste behandling. Boss Logix har markedets mest avancerede glasbeskyttelse. Et tryk, og fuldautomatikken vasker dine glas helt rene hver gang. Boss Logix. Elegant design i stål eller hvid. Rynker? Glem alt om rynker. Jeg vil ikke høre tale om dem. Nivea Visage Anti-Wrinkle Q10 er nu Q10 Plus, fordi den giver med begge koenzymerne Q10 og R. De findes allerede i huden, bare mindre som årene går. Nivea Visage Anti-Wrinkle Q10 Plus. En mere effektiv måde at bekæmpe rynker på. Glem alt om rynker. I Hjemmeværnet arbejder vi for, at du kan føle dig tryg. Vi løser vores opgaver sammen med det øvrige forsvar og en række civile myndigheder. Hjemmeværnet kan også være noget for dig. Det er en fritidsinteresse med indhold og udfordringer. Du får en grundig uddannelse og masser af muligheder for personlig udvikling, og du bliver hurtigt en del af fællesskabet. Hjemmeværnet. Mere end du tror. Sigt, knips, send. Den nye Nokia-telefon. Den første telefon med indbygget digital kamera. Nokia. Connecting people. Kan I lave lidt rytme eller et eller andet? Ja, helt sikkert. Mange af dem kan meget andet og mere end at synge. Se noget af det, du ikke så i Popstars, når deltagerne folder sig ud i Popstars Uncut på TV2 Zulu netop nu. What, is someone after you? They're all after me. Han har været kriminel hele sit liv og bruger sit udseende til at udnytte både kvinder og mænd til at hjælpe sig med svindel og bedrag. Men nu er han blevet en smule for grisk, og det får fatale følger. Autentisk baseret drama i aften. Men først skal vi til koncert. Det er højdepunkter fra Jean-Michel Jarres Ero.